Uden vores hukommelse er vi ingenting. Hvis du ikke husker, hvor du kommer fra, så ved du ingenting. Men det er ikke alle, der husker lige godt. Nogen kan huske pi med 67.890 decimaler. Andre husker bedst med følelser. Om et øjeblik skal vi møde en af Danmarks bedste skuespillere, og han er mesterlig god til at huske. Selvom der er lang vej endnu, er rejsen mod det Danmark, vi kender i dag, begyndt. Lars Mikkelsen. Ja. Peter Lund Madsen. Dobs. Tak fordi du ville komme, eller tak fordi jeg måtte komme. Jamen selvfølgelig. Fordi vi står her, hvad er det, noget garderobe? Det er vores garderobe. Ja, det er vores garderobe, den er sådan ved at blive til det, den skal blive til. Fordi du skal lave en tv-serie. Og det er virkelig en hemmelig, altså ikke hemmelig, men vi må kun lige se det her, fordi det er hemmeligt, hvad den skal komme til at handle om. Ja. Og der er det. Og det er, ikke til at sige, hvad det handler om. Nej, det er ikke til at sige, hvad det handler om. Nej. Nej, og det må ikke slippe ud. Så de seere, der ser det her, ja. Glem det. Glem det. Fordi det er hemmeligt. Og det der med at glemme det og huske det, det er jo sådan set det, det skal handle om. Ja. Fordi at grunden til, at jeg er her, det er fordi, at det her det skal blive et program om hukommelse. Jeg ved noget om hukommelse. Og grunden til, at du er der, det er fordi, der går et rygte ud i byen om, at du er, og jeg citerer, irriterende god til at huske replikker. Ja, altså det er jo en del af det. Kan du sige noget præstagtigt? Noget værre med dig. Ja, tak. Og det får vi brug for. Må jeg lige få iPad'en? Jo, jeg har den her. Jo. Tak. Jeg synes, der er der vej nu. Rejsen er rejsen mod det Danmark, vi kender i dag. Som skuespiller er Lars Mikkelsen vant til at huske replikker til flere roller ad gangen. Folk, der laver det, som Lars og jeg gør, vi er generelt rigtig gode til at huske. Men Lars har lige et ekstra gear, eller hvad skal man sige, han har i hvert fald, det falder ham nemmere end de fleste. Jeg vil sige, det er fascinerende og ekstraordinært og pisseirriterende nogle gange, fordi han er simpelthen så dygtig til det. Jeg tror virkelig, at han har en evne for at strukturere kaos. Udover at Lars Mikkelsen spiller præst i DR's kommende søndagsdrama Herrens Veje, er han i 2017 ankermand på en af de største tv-produktioner i nyere tid om Danmarks historien. Jeg tager også året væk til at starte. Og så er der teksterne på engelsk og russisk, når han indspiller nye afsnit som den russiske præsident i Netflix-serien House of Cards. Jeg tror, at han er udstyret med en heldig hjerne. Jeg tror, der er noget hjernemekanisk er en del af det. At simpelthen han er god til at memorere tekst. 25.000 i danske kroner. Han fik sit folkelige gennembrud som valutasmugleren Ole Madsen i tv-serien Edderkoppen. Siden har vi set ham i mange film og danske dramaserier. Har du selv lavet hegne? Hun var så ægel. Hendes underlæbe hang hende lige ned på brystet. Jeg tager imod det tilbud. Og i utallige teaterforestillinger. Ædle fugle. Godt lide den sætning. Som vært og fortæller i historien om Danmark, skal han med sine replikker og tekster forsøge at gøre fortiden interessant og levende for tv-seerne. Jeg laver den i to versioner. En, hvor du bare går ud i billedet, og en, hvor jeg ligesom, du ved, prøver at dreje med dig op. Ja. Så vi skal have den i to versioner. Det er fint. Værsgo, Lars. For hvis der er én ting, stenalderfolket har gjort klart, så er det, at vores smukke lille ørige her højt mod nord er værd at slå sig ned i. Det her er historieredaktionen. Goddag. Historien om Danmark, redaktionen. Den er vokset lidt her på det sidste. Ja. Og vi kommer fra ledelsen for at dokumentere, at der bliver bestilt noget. Ja. Det er det. Ja. Hvad er din rolle i det her projekt? Ja, her er jeg jo så en dansk David Attenborough. Altså, som går rundt og siger, her, den her sten lige præcis, den her, den er sat på, og det var han, den slog han. Og bagefter kom hunden og bum. Altså, sådan noget. Ja. Og hvad... hvis vi nu tager sådan, som eksempel, du skal lære sådan en 4-linjers tekst, hvad gør du så? Ja, altså, det er jo sådan lidt stadig sådan springende for mig, hvad det er, jeg gør. Fordi jeg personaliserer det jo også i en eller anden grad. Jeg kan jo ikke lave om på, hvad der skal stå.
Men jeg har en fornemmelse af, at når jeg står der, så er den... Jeg tror, jeg relationaliserer det. Ja. Altså, det vil sige det samme, som jeg gør på scenen. Altså, at de replikker, jeg har, binder jeg til, hvad vil jeg med det andet menneske? Og her der er det, hvad vil jeg med jer derude? Vil det være forkert, at du får det til, du sætter det ind i en sammenhæng, der betyder noget for dig? Eller som du kan forholde dig til? Ja, og som jeg kan kommunikere til jer. Så det bliver andet bare en række ord, du skulle huske ud af, det bliver en klump, der relaterer sig til noget. Ja. Det her, det er en rigtig menneskehjerne. Det vi ser her, det er hjernen pakket ind i nogle af de inderste hjernehinder. Hjernen er virkelig et vidunder. I hjernen, der foregår alting i virkeligheden samtidig. Den er tilsyneladende et endeløst bibliotek, hvor hylderne er fyldt op med vores mest dyrebare minder og et helt livs viden og erfaringer. Og vi skrev åer og øer og ier. Det kan være fristende at betragte hukommelsen som et særskilt center i hjernen. Men det er forkert. Hukommelsen er en samlet betegnelse for en lang række funktioner i vores hjerne. Men disse sætninger sidder først i din hukommelse. Hukommelsen kan groft deles op i to dele. Det her er Benny. Han tænker på, hvad han skal lave. Der er den eksplicite hukommelse. Det er de informationer og den viden, vi kan tænke tilbage på og trække frem. Simple fakta som er 2 plus 2 er 4. Eller at Grønland er en ø. Det kan også være episoder, fortællinger og anekdoter fra vores liv. Far fortæller hende, hvordan hun skal bruge pedalerne. Den implicitte hukommelse er den del af vores hukommelse, som vi ikke er så bevidste om. Det kan være evnen til at udføre bestemte bevægelser, som når vi spiller tennis eller fodbold. Det er hjernen, der bevæger nærmest. Det er hjernen, der styrer kroppen. Selvom hjernen kan rumme enorme mængder af information, husker vi langt fra alt, hvad vi oplever. Det skal jo dreje sig om... Vi husker bedst det, som er usædvanligt, overraskende og opsigtsvækkende. Hvor satan, mand. Det er utroligt, du kan blive ved med at lyve. Din samvittighed må kraftigt være belastet i dit store røvhul. Vi er også gode til at huske det, der vækker vores interesse. Lidt vanskeligt måske at få til at trives. Er du for eksempel interesseret i blomster, så husker du bedre nye informationer om blomster. Det er Gunnar. Og så husker vi især det, som betyder noget for os, og som vækker en følelsesmæssig reaktion. Hvem er det, der siger det bare kære, hva'? Jo mere vi har rettet vores opmærksomhed mod ting, desto bedre husker vi det. Fordi opmærksomhed, vores bevidste opmærksomhed, det er virkelig bevidst. Det er bevidstheden. Mm. Når jeg nu sidder og kigger på mig nu, hvis jeg formår at fastholde din opmærksomhed, så eksisterer alt det udenom, ikke? Nej, det er ikke. Det eksisterer som et beredskab, vil jeg sige. Og jo mere man har haft sin opmærksomhed mod en ting, des bedre sidder det fast i hukommelsen. Mm. Og det er fordi, det jeg har inde i min bevidsthed lige nu, det er i det, der hedder korttidshukommelsen. Og der er det en 2-4 minutter, alt efter, lidt afhængig, 1-2-4 minutter. Og hvis det ikke bliver transporteret over i det, der hedder langtidshukommelsen, så forsvinder det for evigt. For evigt, ikke? Og jo mere det sidder fast i bevidstheden, det større er muligheden for at transportere det over i langtidshukommelsen. Og det er det med nu jeres program, ikke? Historieprogram. Man skal lave nogle historier, som fanger opmærksomheden, som suger hjernen til sig, så husker man det. Præcis. Det er meget skægt. Der er tænkt meget i det her. Ja. Altså man skaber nogle figurer. Nu snakker vi for eksempel stenalder. Og man har jo fundet Kolbergkvinde og så videre. Men vi laver en påstand om, at hun har levet her på det her tidspunkt. Og hun har været ude i mosen for at redde sit barn, som var lige ved at drukne. Og så drukne hun selv. Blev suget ned i mosen. Ja. Og det kan binde folk til fortællingen, når vi så også hvis man skaber det med rigtige mennesker. Ikke? Og det er jo derfor, at den kamp, der er i vores tid, det er kampen om vores opmærksomhed. Ja. Fordi hvis jeg har haft en opmærksomhed, så husker det, der blev sagt. Mm. Ja, ikke? Han har sådan noget, han har noget særligt. Han kan i perioder i hvert fald. Så kan han næsten sidde med en side, og så er det så ligesom det er en fotokopimaskine, der ligesom lige affotograferer den. Og så sidder det der. Det går lige hurtigt. De
Det er et system, han har. Det er noget, at han husker tingene på en bestemt måde, med en bestemt farve, eller en bestemt lyd, en bestemt krop, et sted på scenen. Til gengæld så skal der ikke ret meget til, for at han bliver hyldet ud af det. Så hvis for eksempel, at jeg på scenen har lavet ståbanestol og lagt hånden på et bestemt ord 3-4-5 gange, bare i prøveforløbet faktisk, så ryger han ud af den. Så kan han ikke forstå det, så kan han ikke... Hov, hvad nu? Hvor er vi? Fordi du plejer da at sætte hånden her. Altså, det er en blanding af hans medfødt gave, altså en evne til at huske ret hurtigt, og så hård disciplin. Vi er jo her på Vesterbro. Mm-hmm. Det er skønne Vesterbro. Og hvorfor er vi det? Jo, nok fordi jeg her jeg sådan instuderer mine ting. Det meste er det, ikke? Altså, jeg har min iPad, som jeg arbejder på meget nu. Det er meget sjældent, at jeg arbejder på papir, medmindre jeg er på scenen. Så kan du give et eksempel med en scene eller andet, du kan huske? Lad os sige Hamlet. Ja. Lad os tage det. Det kender de fleste. Har et eller andet kendskab til at være eller ikke, ja. Det er sagen. Det vi gør, hvis du for eksempel siger til mig, jeg kan huske i går, der kom jeg gående hernede, og så møder jeg slagter Madsen, og så er det så sjovt, fordi hans hund, den farer løs på en anden lille hund. Når du begynder at fortælle den historie, det der sker for dig, når du gør det, det er, at du ser billederne, før du siger det. Ja. Og den proces er den, jeg sådan faktisk prøver at lave. Ja. Det vil sige, når Hamlet siger, at være eller ikke, det er sagen, så prøver jeg på at skabe billeder på et indre plan, som jeg kan relatere til. Han slås med, skal jeg træde i karakter ved at gøre det, man forventer af mig nu? Eller skal jeg acceptere tingens tilstand? Og så er det, jeg sådan ligesom skaber, jamen, hvornår har jeg emotionelt været berørt af, at jeg ikke kunne tage stilling til det? Kan jeg visualisere det? Ja, det kan jeg i virkeligheden godt. Det kan jeg godt se for mig. Så putter jeg det ind på det, Hamlet vil sige. Så før han siger det, skal jeg se det for mig. Når du så husker ordene, der skal siges, så er det bare en lille del af en stor fællespakke. Ja, så er det i virkeligheden sådan, at når man står på stedet, så står man ikke og husker ord. Man har brug for de ord for at give udtryk for det, man vil give udtryk for. Altså, så det er virkelig den omvendte. Altså, tit så vil det jo være sådan, at folk de siger bagefter, hvordan kan I huske alle de ord? Og man tænker, ja, det ved jeg egentlig ikke. Det beskæftiger jeg mig ikke rigtig med. Jeg beskæftiger mig med at give udtryk for. Og derved kommer ordene. Ja. Jeg tror, at Lars' hjerne er en blanding af et abstrakt maleri, kaos og så struktur, som et grid på Manhattan, altså hvor der er system og orden. Så han kan tage det her kaos og putte ind i et system, og på den måde lærer han hurtigt. Når jeg skal spille, før jeg skal ind, så for at tage intellektet af og sige, jeg vil være i oplevelsen, så går jeg rundt og rører ved ting. Så der er mine sanser i gang. Det vi gør, når vi lever, det er, at vi trækker vejret, snuser, mærker, elsker. På den måde personligt gør man faktisk det, som skaber dybde. Der er to problemer med hukommelse. Ikke? Det ene er at få det fra korttidshukommelsen ind i langtidshukommelsen, og det andet er at finde det inde i langtidshukommelsen, når man har brug for det. Ikke? Og der, det er bare et billede, det er ikke sådan, det er i virkeligheden. Men der må man jo forestille sig, kan man forestille sig, at det ligger i forskellige lagerhaller. Mm. Og det er orden, det er den orden, der hersker i de lagerhaller, der bestemmer, hvordan du kan fat på det. Fordi du har så meget, du husker, men som du har glemt, du husker. Ikke? Ja. Og der kender vi alle sammen det der med, at det ligger på tungen. Man spiller Trivial Pursuit, er med, hvem vil være millionær. Man ved godt, man kender svaret. Det ligger på tunge. Ja. Det er fordi lagerforvalteren, ja, Grå Kittel, ikke? Han står derinde, han er der. Men han kan sgu ikke lige huske, hvad det er for et lagerlokale, at det der information om, hvor lang er Ruslands næstlængste flod ligger henne. Ikke? Og mens han krønner rundt og prøver at finde det, der er det, du står der med en bevidsthed om, at du ved det.
men du kan ikke finde det rigtige lagersted. Og der er det sådan, at hver gang du så genkalder det, så bliver det hævet ud af lageret, og så bliver det lagt tilbage. Så bliver man gjort opmærksom på, hvor det ligger, så er det nemmere at huske næste gang. Ikke? Så det at huske godt, det er dels et spørgsmål om at have et stort lagerlokale, og det er nærmest uendelig stort. Men du skal også have en lagerforvalter, som har tjek på tingene, og som er hurtigt på benene. Ikke? Han kan også trænes på den måde, at jo mere man bruger informationen, des bedre tjek får han på de der lagerhaller. Ja. Kan man udvide lagerområdet? Eller er det ligesom det, det er? Jeg tror sagtens, man kan udvide lagerområdet. Ja. Problemet er ikke lagerområdets størrelse. Problemet er at have overblik over det. Ja. Men jeg spørger mig, fordi det tit er sådan for mig, at jeg ligesom føler, at jeg sletter harddisken, når jeg så er færdig med noget. Ja. Dagen efter kan jeg ikke huske det. Ja. Så kan man huske noget af det. Ja. Fordi det skal ligesom ligge i de kasser. Ja, noget, ja. Men, det, men så sker der alligevel det, at hvis vi så året efter siger, at vi tager det op igen alligevel, så går der en uge, så kan man det. Ja. Så har det ligget derinde et eller andet sted. Men det er jo, fordi du fjerner din opmærksomhed fra det. Ja. Fordi den skal bruges til noget andet, ikke? Ja, ja. Men det ligger der. Ja. Det er jo det, der hedder den faktuelle hukommelse. Altså sådan noget med, hvor mange høns går der på et dusin og sådan noget der, ikke? Mm. Erindringer. Når vi to sidder og husker den her samtale om 10 år, så vil vi huske den fuldstændig forskelligt. Fordi den ligger nemlig lagret i min hukommelse og i din hukommelse. Ikke som en filmstrimmel, men som nogle ganske få stikord. Mm. Og så ud fra det, der laver vi så en historie, der passer til. Og derfor, og det her det er en vigtig besked til hele Danmarks befolkning, derfor er det så nemt at skændes med sin kone. Fordi vi husker tingene fuldstændig. Jeg er sikker på, at jeg husker det sådan der. Det er bare forskellige ting. Og så tænker jeg over min kone. Enten er hun decideret dum, eller også sidder hun og lyver mig op mit åbne ansigt. Og hun har det på samme måde. Så man skal altså simpelthen vide, at man kan godt have to fuldstændig forskellige historier om det samme emne, uden at man er hverken idiot eller uvederhæftig. Det er simpelthen, fordi vi husker forskelligt. Men det er ikke også, fordi man laver et destillat af det der. Og det destillat kan jo være to meget forskellige. Fuldstændig. Altså. Det er fordi, at hjernen er skide ligeglad med, om hvad det var, der skete, da vi to talte sammen. Mm. Den er bare interesseret i, at næste gang vi to mødes, så har jeg et eller andet, jeg kan trække frem, og så kan jeg bevise over for dig, at jeg har været der, og jeg kan også vide, om du er sådan en, der skal passe på, om du slår løg. Men om jeg sad sådan her eller sådan her, det er ligegyldigt. Og hjernen laver altid det, der er nødvendigt. Ikke det rigtige, eller det, der er det smukkeste. Det, der er nødvendigt. Ikke? Det er som tager et stort spørgsmål. Ikke? De fleste siger, at når man så kommer op i årene, så bliver man dårligere og dårligere til at huske navnet. Ikke? Og det er jo nok en blanding af flere ting. Dels er det jo nok fordi, muligvis, at lagerforvalteren trækker lidt på det ene ben. Ja. Han virker stadig, han trækker lidt på det ene ben. Ja. Men, og det skal man jo ikke undervurdere, han har jo også konstant fået et større og større lagerareal at holde rede på. Og så har jeg også meget, altså vi også, når jeg skal genkende mig ting, altså, vi har da også meget mere, vi kunne huske hele ordvekslinger fra Monty Python eller et eller andet. Ikke? Eller Morets Melodi. Ja. Skønt, gammel radioklassiker. Men i virkeligheden, når jeg så gik ind og hørte, så var det en helt anden ordveksling, der var. Jeg kan også høre, altså, og det kan jeg jo så tage igen med ved en anden lejlighed. Jeg kan høre, når Anders fortæller om vores barndom, så er der historier, hvor jeg i hvert fald siger til ham selv, sådan var det slet ikke. Ja. Og det er der garanteret også, når jeg sidder og fortæller ham, hvor han siger, sådan var det altså ikke, Peter. Det var mig. Det var mig, der slog den løve. Det var ikke dig. Ja. Det kan være noget brødre noget. Også det der. Men vi er jo begge to store brødre, så vi ved godt, hvem der er. Vi ved godt, hvem der er ret, ikke? Sådan er det. Ja. Okay, quiz. What's the date that story first aired? December 19th, 2010. Hukommelsesforskningen er fuld af eksempler på personer med særlig hukommelse. A2. Nogle gange er der tale om evner, som skyldes forskellige abnormiteter i hjernen. Og så skal du have næsen lidt lige frem her. Men det er muligt at træne sin hjerne til at huske bedre ved at lære forskellige strategier. Det er da relativt stort spring. For jo mere man kan finde former for orden eller mønstre i det, man skal huske, jo bedre. Skal man for eksempel huske nummerpladen på en flugtbil, så er der hjælp at hente ved at sætte bogstaver og tal i relation til noget, man allerede kender. For eksempel kan US lede tankerne hen på USA. We have the greatest people in the world. Eller et USB-stik. Jo mærkeligere en association, jo bedre. Det er præcis det, der er kunsten for dem, der dyrker hukommelsesport. De visualiserer endeløse rækker af tal, og dyster i at huske flest decimaler af tallet pi,
eller rækkefølgen af tusindvis af 0 og 1-taller. Hvad det? Der er noget, som ikke virker. Det virker måske meningsløst, men det viser, at man faktisk kan tage kontrol over sin egen indlæring. Lars Christiansen er Danmarksmester i hukommelsessport og kan huske et helt spil kort på under 2 minutter. Lars, hvad er det, du kan? Hvorfor sidder du med de kort? Jamen, jeg sidder her, fordi jeg har specialiseret mig på at huske. Og det, det er meget spændende. Det bruger jeg rigtig meget tid på. Det er min passion. Hvad kan du huske? Du kan huske... Jeg kan huske alt det, der skal huskes i sidste ende, hvis man har tid til det. Altså, det handler altid om tid. Det handler ikke så meget om, hvad det er. Det handler bare om, at man sidder og sætter sig ind i de ting, der skal huskes. Så min påstand er, at alt kan huskes. Jeg har 2 sæt kort med her. Og det ene, det er blandet. Det får I lov til at blande her, for at der ikke er snyd. Og det andet, det er ikke blandet, og det er det sæt kort, som jeg recaller med. Altså lægger i en rigtig rækkefølge bagefter. Ja. Forhåbentlig. Ja. Skal blandes? Det skal blandes, ja. Yes. Oh. Okay, vi starter. Jeg prøver. Kan jeg ikke få jer til at holde på den her? Jo, det holder du. Tak. Du holder, Lars. Jeg skal lige under den der. Yes. Jeg retter lige ind. Ud. Og den kommer ind der. Ja, synes, vi skal prøve. Det er dit endelige bud. Det er mit endelige bud. Jeg er lidt usikker på nogle enkelte kort. Så, Skal du ikke være? Det ser rigtig godt ud, synes jeg. Lars, vil du... Hvad gør vi? Så, ja. Vi starter med den her. Yes. Det er sindssygt. Det er ikke rigtigt, man. Det er fuldstændig sindssygt. Den holdt simpelthen. Tillykke. Tak. Det er helt vildt. Fast, mand. Så du har siddet og kigget på dem her, du kørte den 2 gange igennem. Ja. Og så kan du huske dem udenad. Ja, altså 2 gange gør jeg for at være på den sikre side. Man kan sagtens gøre det på 1 gang. Og det gør man også i konkurrencerne typisk, fordi det går op på hastigheden, ikke? Der er 2 forskellige ting, der er rigtig vigtige i det her. Ja. Ved kortene. Og det er, ene er, at man skal bruge en rute. Altså det, man kalder hukommelsespaladset hos nogen. Og rutemetoden er fundamentet for mig i hukommelsestræning. Og det er, at man går en vej, man kender, eller igennem sin lejlighed. For eksempel kunne det være komfuret, eller... Så lægger du spares på komfuret, og... For eksempel, ja. Altså brødristeren, eller sengen, eller et eller andet, der er markant for mig i min hukommelse. Jeg lægger 2 kort på 1 rutepunkt. Ja. Og det er, fordi jeg kombinerer dem i mine billeder. Så det vil sige, at første kort er en person for mig, og andet kort er en genstand. Så det kunne være for eksempel kongen eller et eller andet, der er James Bond for eksempel. Og så er det et andet kort, der er en trillebør. Og det gør jeg for, at jeg skal overholde rækkefølgen. Ja. Så det er 2 kort på 1 rutepunkt. Hvor lang tid skulle jeg træne, før jeg kunne gøre det her på 2 minutter? Hvis jeg var lige så dygtig som dig. Altså, hvis du bruger 1 time per dag cirka, så vil jeg nok mene, at du skal i hvert fald et halvt år eller et år. Det er jo vanvittigt imponerende, når det er kort. Altså, og det er meget sjovt, det du gør, at du så oversætter kortene til andre ting, som får en større personalitet. Altså betyder mere for dig i virkeligheden. Ja. Giver dig nogle stærkere visualiseringer af, hvad det er, ikke? Det bliver jeg nødt til, fordi kort i sig selv ikke har en betydning for os. Præcis. Det er abstrakt information, og abstrakt information er noget, hjernen ikke kan huske. Så man bliver nødt til at omdanne det til noget, og det er noget, jeg kalder en transformation fra abstrakt til det visuelle. Ikke? Ja. Hvis man ikke gør det, så vil man skulle gøre det på en anden, mere ineffektiv måde. Og det er for eksempel ved gentagelser. Men det er jo ligesom dig. Du siger jo det samme, som Lars siger, at man skal... have nogle følelser for bund. Det skal betyde noget for en. Og ved du hvad, jeg synes, det var fantastisk, og vi lige opsummerer lige i løbet af 2 minutter. Ja. Der lærte du en tilfældig rækkefølge 52 kort udenad. Det er godt gået. Tak for det. Tak. Tak for det. Tak. Lars? Ja.
Vi har en tradition her i programmet, ja, at vi laver det, der hedder en dyst. Ja. Og nu ikke for at gøre det kæde, men jeg plejer faktisk at vinde den dyst. Ja, det vi skal lave i dag, det er den såkaldte Kimslej. Ja. Og her på bakken, der er 20 ting, jeg ved ikke, hvad det er. Og det må du, der må du stole på mig. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle ting. Ja. Her er stopur. Ja. Jeg løfter klædet. Ja, jeg ser efter det, jeg 30 sekunder. Ja. Så lægger vi klædet på igen. Og så skal du og jeg skrive så meget ned, som vi kan huske. Må den bedste mand vide. Ja, lad os prøve. Er du klar? Yes, jeg er på. 1, 2, og du skal kigge på den lige så snart. Ja. Du skal ikke koncentrere dig om stopuret. 1, 2, 3, nu. Så er det nu. Hvor er det hårdt. Skynd dig. Nej. Jeg kan intet huske. Du siger til, når vi skal stoppe, ikke? Jo. Det er dig, der bestemmer. Der er ikke noget, der siger mig noget mere. Jeg tror, det er fint med mig. Åh, du skal have dig sindssygt. Men så siger man, jeg er jo rigtig eller forkert, ikke? Ja, ja. Jeg var i husketrance. Jeg gik fuldstændig i blank. Nå, ja, men det er, hvis man går i panik, ikke? Ja, det er det. Så er tiden bare tænker, jeg synes, jeg havde sådan en... Så kunne jeg ikke huske det. Hvordan gør vi? Vi løfter, ikke? Ja. Og så siger vi... Nå, ja. Ah, og ja, den har jeg glemt. Nå, og den har jeg glemt. Nå, vi siger. Hvad har du? Jeg har en pasta. Ja. Nøgle. Og en nøgle, ja. Flag. Flag. Hårspænde. Hårklips. Hårklips. Kiks. Kiks. Og vatpind. Det var ikke meget. Åh, hvor meget er det? Det er 7. Godt, jeg har lavet husketeknik. Ah, pincet. Ja. Tape. Ja. Flag. Ja. Pasta, den husker vi begge to. Ja. Hårnål. Ja. Hårspænde. Ja. Hængelås. Ja. Stjerneskruetrækker. Det var sandt. Terning. Ja. Sukkerpose. Ja. Mønt 1 krone. Nøgle. Lighter. Ja. Sugerør. Forstørrelsesglas. Alt det der var væk. Jeg havde lavet sådan en rækkefølge ind gennem døren og lagt de der ting der. Det var helt væk. Jeg sad bare og jeg lavede sådan noget foto. Autistfoto. Jeg sad og prøvede at huske tilbage. Den der har jeg også lavet. Lars. Du vandt. Ja, men jeg tror, hvis du sætter, hvis vi begge to får en tekst af Shakespeare, så bliver det en anden historie. Jeg er simpelthen så glad for, at du vil være med. Og ved du hvad, jeg synes, det har været, det har været rigtig fornøjeligt. Stor fornøjelse. Ja. Det er skide sjovt. Ja. Så tak. Selv tak. Man kan blive bedre til at huske. Man kan lære sig selv systemer, som hjælper hukommelsen. Det handler primært om at fokusere. Lars Mikkelsen kan lære lange, indviklede, besværlige replikker ved at hæfte dem op på en følelse. Men lige før, der fokuserede jeg på de 20 ting. Og der kunne han ikke slå mig.